Her ser vi så et molekyle, et vandmolekyle. Og som vi kan se, så fordeler elektronerne sig rundt om atomkernen på den her måde. Og det gør den, fordi elektronparerne, de frastøder hinanden, så de vil forsøge at komme så langt fra hinanden som overhovedet muligt. Og det har de så gjort her, hvilket giver den her vinkel på det her molekyl på 104,5 grader. Fordi det er både de her parrede elektroner og de uparrede elektroner, som frastøder hinanden. Og her der ser vi så et andet eksempel, som er CO2, og som vi kan se, så har vi carbon og oxygen, og oxygen det vil godt have 2 elektroner fra carbon, sådan så det udfylder oxygenreglen, som går ud på, at man skal have 8 elektroner i yderste skal, og det er blandt andet derfor, at den danner en dobbeltbinding. Ja, her ser vi nitrogenmolekyl, og vi ser, at det er en trippelbinding, og det vil sige, at nitrogenatomet har lånt 3 elektroner fra det andet nitrogenatom. Og så desuden består vores atmosfære af ca. 80% nitrogen. Her ser vi et meget kendt molekyl, CO2. Og det er specielt, fordi her har molekylets form betydning for dets polaritet udadtil. For det er sådan, at polariteten for bindingerne her mellem oxygen og carbon, de er faktisk polære, men molekylet udadtil er upolært, fordi vi har en minuspol her, og vi har en minuspol her, og så har vi 2 pluspoler herinde. Og så kan vi tegne en vektor nedenunder den ene vej, og en vektor nedenunder den anden vej. Og de 2 vektorer, de ophæver så hinanden, hvilket gør, at vi får det her molekyle, der så udadtil bliver upolært.